Halløj. Ja, jeg kunne ikke lade være. Men det er jo trods alt også Halloween, og derfor synes jeg, det var meget passende lige at lave et lille Halloween-afsnit. Ligesom vi jo også gjorde sidste år. I dag skal det derfor handle om noget, der nærmest er synonym med Halloween. Nemlig gyserfilm. Og nærmere bestemt, gyserfilm, der er baseret på virkelige hændelser. Måske det også kan hjælpe dig med at udvælge den helt rigtige gyserfilm i forbindelse med Halloween. Men inden vi går i gang, må jeg heller lige advare dig om, at jeg kommer jo til at fortælle lidt om handlingen i de her film. Så en spoiler-advarsel er nok på sin plads. Det er jo ikke fordi, jeg sådan kommer til at stå og afsløre hele handlingen i filmene. Men alligevel, hvis du ikke har set dem endnu og ikke vil vide noget om dem, inden du har set dem, ja, så er du altså advaret. Og lad os så komme i gang. Vi starter blandt nogle af de nyere film, som har været utrolig populære de senere år. Nemlig The Conjuring-filmene. For begge Conjuring-film er nemlig baseret på virkelige hændelser. Eller hovedpersonerne er i hvert fald. De handler om Ed og Lorraine Warren. To paranormale efterforskere, som man vist roligt kan sige har oplevet lidt af hvert. Det her ægte par, de grundlagde The New England Society for Psychic Research tilbage i år 1952. Det er i dag den ældste spøgelsesjægergruppe i New England. Og parret her har efter sigende efterforsket tusindvis af overnaturlige sager. Og det er altså en af de her sager, som The Conjuring er baseret på. Her der fik parret kontakt med et genfærd, som hjemsøgte en families hjem. Det var genfærdet af en kvinde fra 1800-tallet, som var anklaget for at være satanistisk barnemorder. Men der er altså også andre meget populære gyserfilm, som er baseret på Ed og Lorraines efterforskning. Blandt andet Annabelle. Filmene om den her ret skræmmende dukke, som er hjemsøgt af en ond ånd. Tilbage i år 1968, der konstaterede Ed og Lorraine nemlig, at det var dukken her, som havde efterladt skræmmende beskeder med barneskrift og også blod i en studerendes bolig. Efter de så havde fået bugt med den her onde ånd, så udstillede Ed og Lorraine den her dukke som et demoniseret objekt i deres museum i Connecticut. Og for dem, der tør, der er det altså også muligt at besøge det her museum den dag i dag. Museet det ligger nede i en ret skummel kælder, hvor man også kan se andet legetøj, som de mener er besat af ånder. Vi skal også have fat i en af de allerstørste gyserklassikere gennem tiden. Nemlig Exorcisten fra år 1973. Den film er nemlig også baseret på virkelige hændelser. Den virkelige beretning er fra år 1949, og handler ikke om en 12-årig pige, som i filmen. Den handler om en 14-årig dreng ved navn Roland Doe. Det bliver han i hvert fald kaldt, da man stadig er lidt usikker på hans virkelige identitet. Men ligesom i filmen, så begyndte der altså at ske nogle mærkelige ting omkring den her dreng. Hans familie påstod blandt andet, at møblerne begyndte at flytte sig af sig selv. Hans seng den rystede under ham, at han fik en mærkelig stemme, og at han også fik underlige skrammer overalt på sin krop. Skrammer, som blandt andet formede både bogstaver og ord. På baggrund af det valgte familien at flytte væk. Men Rolands tilstand ændrede sig ikke. Og efter de havde talt med flere forskellige læger, som ikke kunne hjælpe, så valgte de til sidst at kontakte biskoppen i den lokale katolske kirke i et forsøg på at drive eventuelle onde ånder ud af Rolands krop. Biskoppen forsøgte at drive ingen ringere end Satan ud af Roland, hvilket først lykkedes efter flere forsøg. Men Roland han blev altså rask igen og levede efter sigende et ganske normalt liv efterfølgende. Om Roland han så virkelig var besat af djævlen eller noget andet dengang, det er der altså delte meninger om. Men faktum er i hvert fald, at hændelsen her den gav anledning til romanen The Exorcist i år 1971. Og altså 2 år senere filmen af samme navn, som jo en skræk i livet på millioner af biografgængere. Vi kan heller ikke komme udenom en anden god klassiker fra gysergenren, nemlig The Texas Chainsaw Massacre, eller Motorsavsmassakren, som den hedder på dansk. Filmen handler om Sally Hardesty og hendes bror Franklin, som sammen med 3 venner er taget ud for at besøge deres bedstefars gravsted og familiens gård. De ender dog med at støde på et andet hus og en familie, som der nok ikke er nogen af os, der ville have lyst til at løbe ind i. Familien her er nemlig morderiske kannibaler. I filmen der er hovedskurken Leatherface. Fyren her,
som bærer en maske lavet af menneskehud. Og han er altså løst baseret på morder og gravrøver Ed Gein, som levede i Plainfield i Wisconsin. Ed Gein, han blev kendt som slagteren fra Plainfield. Og med god grund, for da politiet de anholdt ham under mistanke for et mord, som han havde begået, så fandt de nemlig ud af, at han havde gravet lige op fra flere kirkegårde i lokalsamfundet, og havde lavet flere forskellige trofæer af ligenes hud og deres knogler. Og de her trofæer fandt politiet altså overalt i hans hjem. Gein, han havde haft et sygeligt tæt forhold til sin mor, og da hun døde, så forsøgte han at skabe en kvindedragt, så han selv kunne blive til sin mor. Det førte han ud i livet ved at sy den her dragt af hud både fra hans mors lig, men også fra andre kvinders. Derudover stod der også, som jeg nævnte lige før, mor på hans CV, eftersom han både dræbte og lemlæstede to kvinder fra lokalområdet. Ed Geins person og karakter har været inspiration for flere Hollywood-film gennem tiden, men mest berømt er altså The Texas Chainsaw Massacre. Og godt nok også Alfred Hitchcocks klassiker Psycho. Vi bliver ved de lidt ældre gyserklassikere lidt endnu, og den næste film på listen, det er A Nightmare on Elm Street. Filmen handler om den onde Freddy Krueger, en seriemorder, der dræber folk i deres drømme. Whatever you do, don't fall asleep. Men det er altså ikke Freddy, der er baseret på virkeligheden her, men handlingen bag filmen. Tilsyneladende så skulle filmens instruktør Wes Craven være blevet inspireret af en artikel, han havde læst om et mærkeligt syndrom, som også omhandlede en dreng fra Cambodja. Drengen her, han havde overlevet massakrer i Cambodja og havde problemer med at sove. Eller rettere, han var bange for at sove. Han havde fortalt sine forældre, at der var noget, der jagtede ham i hans drømme. Forældrene de havde tænkt, som så mange andre forældre sikkert ville tænke, at det bare var typiske mareridt. Han sagde dog til dem, at han vidste godt, hvad mareridt var. Det her var noget andet. Men da den her dreng han alligevel faldt i søvn, efter at have holdt sig vågen i mange dage, så hørte forældrene et skrig, og da de kom ind til ham, der var han død. Midt i sit mareridt. Og den her hændelse var faktisk kun én af mange. For omkring 100 mænd og en enkelt kvinde, som var flygtet til USA fra Laos for at undgå den blodige borgerkrig i Laos og Cambodja, de døde nemlig i deres drømme. Noget man dengang navngav Asian Death Syndrome eller Nightmare Syndrome. Om det var Freddy Krueger, der dengang var på spil i ofrenes drømme, det har forskerne efterhånden afvist. Men hændelserne de inspirerede altså gyserinstruktør Wes Craven og beviser også, at der faktisk er eksempler på, at folk er døde i deres mareridt. Ja, det var nogle af klassikerne. Men nu skal det altså handle om en af de helt nye gysere, som er baseret på virkelige hændelser. Nemlig filmen Veronica, som kom ud sidste år. Filmen foregår i år 1991 og handler om teenageren Veronica og hendes veninder. Pigerne de beslutter sig for at holde pause fra at passe deres yngre søskende. I stedet så forsøger de at få kontakt til Veronicas afdøde far og kæresten til en af hendes veninder, som døde i en motorcykelulykke et halvt år tidligere. Det gør de ved hjælp af ånden i glasset. Men deres leg med ånderne, den går selvfølgelig ikke, som de regner med. Og ja, så har vi en gyserfilm. Historien her er løst baseret på Estefania Gutierrez Lazaro, en pige fra Madrid, som i år 1992 døde under mystiske omstændigheder efter at have leget ånden i glasset. Ligesom i filmen, så forsøgte Estefania sammen med sine veninder at få kontakt til en af venindernes afdøde kæreste ved hjælp af ånden i glasset. Men i den virkelige beretning, der blev den her seance så afbrudt af skolelæreren. Både skolelæreren og de andre piger, der var til stede, fortalte, at en underlig røg gik ind i Estefanias næse og mund. Efter sigende så led hun så af hallucinationer det næste halve år, og fortalte på et tidspunkt sine forældre, at hun havde set noget ondt gemme sig på hendes værelse. Og hvis det ikke var skræmmende nok, så blev det også senere rapporteret af politiet, at forældrenes hus var hjemsøgt efter datterens død. Og ja, så kan man jo vælge at tro på det eller lade være. Men i hvert fald så inspirerede hændelserne folkene bag den her spanske og i øvrigt også anmelderroste gyserfilm.
Ja, det var altså en håndfuld gyserfilm, som på hver deres måde er baseret på virkelige hændelser. Så har du også en række anbefalinger, hvis du nu skal se noget gys i forbindelse med Halloween. Here's Johnny. Og hvad med dig selv? Fejrer du Halloween? Og hvis du gør, er det så med udklædning og det hele? Eller er det bare derhjemme på sofaen med en, ja, gyserfilm? Og forresten, hvis det er sådan, du har nogle gode, sjove eller måske endda uhyggelige Halloween-historier, du godt kunne tænke dig at dele, ja, så kyl dem meget gerne ned i kommentarfeltet her. Eller på Instagram, hvor vi jo også så småt er begyndt at lægge lidt bag kameraet ting og sager op en gang imellem. Og så må du ellers bare have en rigtig god Halloween. Kyl endelig et like efter videoen her, hvis du synes om den, og følg kanalen ved at trykke på den røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af, for at være sikker på, at du ikke går glip af kommende videoer. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!